Bjarne! Velkommen hjem. Ej, hvor har du været? Hvor har du været? Du sveder. Kunne du ikke lige at være hos den fremmede mand? Han fik mig til at trække bukserne ned. Jamen, det gør fremmede mænd, når man går med dem hjem. Sådan er det jo. Det gik meget hurtigt, jamen, sådan Kasper. Sådan er det, der med fremmede mænd, man går med hjem. Så går det hurtigt. Der ville jeg godt lige have haft lidt mere forberedelsestid. Åh, lille Bjarne, det får man så sjældent. Sagde han. Jamen, det sker jo. Og så var det hele over, ikke? Og nu er du her igen, ikke? Du sætter mig ikke tilbage igen, nej, Kasper. Nej, aldrig mere. Det lover jeg. Du skal være her hos mig. Du lover. Jeg lover det. Ikke også? Du laver sådan nogle pragtfulde. Ja. Nu skal du prøve noget sjovt. Prøv at lukke øjnene. Prøv lige at lukke øjnene, Bjarne. Du sætter mig ikke nej, tilbage. Nej, skal lige vise dig noget. Hey, kom ind. Luk øjnene. Fang ham! Fang ham! Hold ham fast! Hold ham fast! Jeg er ked af det, Bjarne. Vi bliver nødt til det. Vi skal have pengene. Adjø, Bjarne. Adjø. Hvad kan jeg gøre, mand? Jeg bliver nødt til at sende ham tilbage, mand. Jeg kan jo ikke for fanden, mand. Hvad fanden er du gang i, mand? Jeg tror, du er idiot, du, hæ? Hvad er du gang i, mand? Det bliver nødt til, for fanden. Gør, jeg skal have de penge. Jeg skal tænke på min egen fremtid. Jeg har kone og 900 børn. Jeg må kraftedme. Jeg skal også have råd til kødbøger i fremtiden.